godt. Ellers skal mor sætte hegnet op, ikke også? Det var godt. Kan I ikke lege lidt med det her? Åh, var det ikke spændende? Hvad så sætter mor lige hegnet op herhenne? Ja. Mor sat hegnet op. Ja, så er der sådan set ingen grund til at løbe derhen, jo. Nej, det er der ikke. Det var godt. Ja. Så. Kan I prøve at blive herinde på kameraet? Vi lige løser og filmer. Hva? Kommer jeg hen? I er bare så frække. Er I bare frække? Prøv lige at se alt det her. Prøv lige at se alt det legetøj her. Hva? Er det ikke bare sjovt? Og pas på, kommer mor lige med sådan en stor ben her. Kommer I ikke herhen? Hva? Kommer I ikke herhen? Er I nogle frækker der? Jo, I bliver store og frække, kan I? Ja, det var godt. Er I søde? Ja. Kommer jeg herud af? Hvad er det? Hvad er det, siger hun der? Hallo? Kom lige herhen til mig da. Kom da lige herhen, så vi kan se jer. Det var godt. Er det ikke noget, man kan pive? Den er det, man kan pive. Prøv at høre det. Ja, det var da sjovt. Er I nogle baryler? Er I nogle baryler? Hvad er det for en lille luskebuks, der kommer der? Denne her, det er dig, der hedder Sort, og du er beskidt på maven. Prøv at se der. Du har sådan noget skidt der. Det er dig, der hedder Sort. Hvem har vi her? Her har vi en, der hedder Lilla. Det er Lilla. Her er Lilla. Kommer jeg lige herud, så jeg kan se jer. Og her har vi den, der hedder Rød. Det er Rød. Det var Lilla. Og Grøn, der bider i mors tær. Det var Grøn. Ja, det var Grøn. Og hvem har vi der? Der har vi gul. Det var gul. Det var Lilla. Det var Grøn. Det må være Sort. Det er Sort. Kommer I herhen? Og hvem har vi her? Det er dig, som hedder Blå. Og du er lidt glat i pelsen. Det må man ikke. Det må man ikke, Sort. Du er så frejt. Og her, der havde vi Grøn. Og Sort. Grøn og Sort. Grøn og sort. Der har vi Rød. Det er Rød, der går langt. Kommer jeg herhen? Det var godt. Må da ikke vide sin mor. Det må man da ikke. Kom du lige til? Det var ikke med det lige, vel? Nej, det var det. Kom herhen i den herinde. Kom nu, bøllefiduser. Er I frække? Ja, det. Er det sjovere at lege med kamerastativet? Er det det? Kan mor lige prøve at filme jer lidt her? Det er godt. Ja, det er et sjovt kamerastativ.